Så jeg ved godt, her for tiden, der har jeg ikke lige været så god til at lave en Hyundai-video. Faktisk, så har jeg slet ikke lavet nogen. Jeg har så fundet ud af, når man har sådan en bil her, man render og skruer på, så sker det tit, at det bare lige er hurtigt, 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 og så har man fikset tingene. Så man når faktisk stort set ikke at tage nogen billeder eller videoer eller noget, men jeg vil forsøge at sørge, hvis jeg ligner lort. Det er tidligt på dagen. men jeg tænker, jeg vil forsøge med det her lille projekt her, som jeg tænker mig at lave her. Så ja, skal I se, hvad jeg har gang i? Prøv at se her. Så her har vi 3 uger fra Biltema, som jeg selv har sat rød lys i. De virker alle sammen, lige bortset fra den i midten. Den er ikke sat til endnu. Det vil sige, at den er sat til, men sensoren er ikke sat i endnu. Og jeg synes, det sidder rigtig fedt deroppe. Jeg synes også, det ser mega fedt ud på en eller anden måde med, at ledningerne de er der. Men en hel del mennesker vil faktisk gerne have ledningerne fjernet, og synes måske heller ikke lige, de skal sidde her. De fleste vil faktisk gerne have, at de sidder oppe i stolpen over ved rattet derovre. Men så tænker jeg på, hvad nu hvis man satte dem hernede i? Ikke bare sat dem på, men lavet huller til dem, så I stikker fint ud og peger hen mod mig. Så det var lidt det, jeg havde tænkt. Og det er også det, jeg vil prøve at lave. Så det kunne være fedt. Så jeg har været oppe hos Vejle Autopuk og hentet sådan en her. Det er sådan, at den ser ud normalt. Den jeg har i bilen, den var også engang grå. Jeg har bare selv malet den sort og sat Hyundai logo på. Så har jeg været ude og hente sådan nogle her. Ligesom den, der sidder på min instrumentbord. Skal sidde. Her her. Så eventuelt 2 kontakter herover til at sende og slukke dem med. Så lad os se, hvad vi kan gøre med det her. Det skal nok blive sjovt. Så nu skal jeg lige en tur i Harald Nyborg og hente et bord. Nej, ikke sådan et bord. Et bord. Uden D. Tror jeg. Er det ikke sådan, det staves? Det ved jeg ikke. Så lad os se, jeg kommer afsted. Ja, jeg vil ikke lige faktisk sige, det er varmt, men det er sgu heller ikke koldt. Den nye Washworld deroppe, der blev bygget sidste år, tror jeg. Åh ja, køb lige en Mountain Dew også. Det er længe siden, jeg har fået sådan en. Oh my goddamn Mountain Dew drinking bitch! Åh ja, det var det her, jeg snakker om. Folk vil gerne have dem siden her. Og det kan jeg godt forstå, det er meget fedt. Så kommer der nummer 2 i.
Jeg ved godt, jeg ikke lige har filmet, da jeg satte dem i, men jeg har ikke lige en tredje hånd. Og med handsker på og skal holde styr på det her og lige med alle vejen, så, så er det lidt sværere. Men det er sådan her ude, og nu vil jeg sætte den tredje i. Så det er lige sådan her, jeg gør. Sætter noget tape på, så den bliver holdt sådan lige omkring der, hvor den skal være. Så meget godt ud der. Lige et par ting, der skal bores væk her. Det er okay. Det vidste vi godt. Så det går til at blive meget godt. Der er ikke noget om bagved. Masser af plads til aktiviteter. Fedt.
Ja. Jeg kan også se, at der er lidt forskel. Den øverste, den er også... den har også fået lidt mere sort maling. Det kommer til at se gørt ud. Now this is gonna be great. Det er sgu meget godt. Det ser meget godt ud. Kan ikke vente med at se det til, eller kan ikke vente med at skal se det med lys i og ugerne og det hele der. Det bliver godt. Det bliver skide godt. Det var lige den her lille korte video. Jeg ved godt, det måske ikke lige var den mest spændende video i hele verden, men det var meget sjovt at lave, og ja, hyggeligt lille projekt. Jeg synes sgu egentlig, det blev meget godt. Så ja, tak fordi du så med, og ja, ses næste video. Hej.